Kommunens finansieringskatalog foreslår at lukke Kompetencekollegiet, som er kommunens eneste bosted med døgnbemanding, og det er dybt bekymrende for beboerne. Jamen, det er jo et midlertidigt bosted for psykisk sårbare. Vi har alle sammen en masse udfordringer. Og jeg tænker også, altså i og med, at vi er blevet visiteret til at kan bo her, så tænker jeg, at de har vurderet, at vi har så mange problemer, at vi ikke kan bo i egen bolig. Jeg har boet i egen bolig med bostøtte, og det var ikke nok. Det var faktisk bostøtten, der anbefalede mig at søge herude. Adgangen til personalet døgnet rundt er altafgørende. Jeg bruger personale til at opretholde en døgnrytme. De hjælper mig, støtter mig i mine praktiske ting, jeg skal ordne, fordi at det kan være rigtig svært, når man har galopperende tanker inde i hovedet og skal og få plads til de praktiske gøremål. Så bruger jeg dem også til, når jeg har det rigtig skidt. Og personalet vurderer, at det nok hedder en indlæggelse. Jeg er ikke selv i stand til at sige, at det er det, jeg skal. Så det bruger jeg dem også til. Og så har jeg fået det, der hedder en brugerstyret seng på psykiatrien i Vejle. Hvor jeg kan ringe ind til dem og sige, nu har jeg det skidt. Kan jeg få lov til at komme ind? Og så har de 24 timer til at finde en plads til mig. Nu har vi så prøvet noget nyt. Og planlægge indlæggelserne. For ligesom at jeg ikke når at ryge ned i så dybt et hul. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad der sker med dig, hvis det her sted det faktisk bliver lukket ned? Jeg aner ikke, hvad der skal ske. De ligger jo op til, at der er to muligheder. At det enten hedder egen bolig eller en midlertidig botilbud på Nova. Og det her, det er jo sådan et midlertidigt bosted, hvor at formålet er, at man på sigt kommer ud i egen bolig. Ja. Er du klar til, at det kommer til at ske? Nej, det er jeg ikke. Og hvad hvis det kommer til at ske, at det lukker? Hvordan ser dine udsigter så ud? Det vil se ret skidt ud. Det vil jeg slet ikke kunne håndtere. I forhold til, at de foreslår Nova, tror I kunne indrette jer der? Altså, jeg tænker faktisk ikke, Nova er en mulighed, fordi vi bor på et midlertidigt bosted her, bliver rykket ud på et nyt midlertidigt bosted, og skal flytte igen på et eller andet tidspunkt. Jeg ville hellere have, at vi fik en varig løsning i første omgang. Og hvad så, hvis at det bliver Nova, og det er den eneste løsning? Hvordan tror du, det kommer til at se ud for jer så? Det ved jeg sørme ikke. Altså, jeg kan godt være bekymret, fordi at målgruppen er jo egentlig en anden. Så jeg er ikke sikker på, at personalet er klædt godt nok på til at kan hjælpe os med de psykiske sygdomme, vi har. I forhold til, at I har adgang til døgnbemanding her, det er jo noget, der bliver skåret fra, hvis I kommer hen på Nova. Bliver det et problem for jer? Altså, jeg kan tage udgangspunkt i mig selv. Det kunne godt blive et problem. Jeg benytter jer til at komme op om natten og få NADA. Og ellers så nogle gange ringer jeg til nattevagt, fordi jeg har brug for, at han låser noget medicin ud til mig. Så det vil jo være et problem. Nu har du skrevet et høringssvar, som du har sendt ind til kommunen. Hvad har du lagt vægt på i det brev? Jeg har prøvet at beskrive, hvad jeg bruger personalet til, og den hjælp, jeg får. Jeg synes, det er vigtigt, at der bliver skrevet et høringssvar. Beboerne kan forvente at få svar den 10. oktober. Altså, vi er blevet oplyst, at den 10. oktober, der er der kommet et svar på, om Kompetencekollegiet lukker, eller om de får lov til at bestå. Hvordan kommer tiden så til at se ud ind til den 10. oktober for dig? Den er lang. Det er den. Det kan godt være rigtig svært. Danmarks CTV har kontaktet formanden for senior- og socialudvalget, Søren Larsen, men han ønsker ikke at kommentere på sagen.